ville være det samme som hvis farveblinden ikke vil anerkende, der er farver til. Du, ja, og du tror på det og giver det videre. Held og lykke med din bog, den kommer i næste uge. Tak fordi du kommer ind. Johnny Madsen, Lars Lilholt og Allan Olsen har taget navn fra Lucky Luke-tegneseriens Dalton-brødrene. Her kommer de. Tors på en bundgarns pæl. Den lille stiden var øde, og jokeren var krøvet i lyn. Der var kun de døde tilbage i Hollywoodby. Ja, her sidder I. Hvad kan man sige? Hvad er det, der er jeres fællesskab? Hvad er jeres udgangspunkt for at lave sådan noget som det her sammen? Ja, det har jeg også tit spurgt mig selv om. Men vi har vel det til fælles, at vi egentlig ikke... vi har ikke ret meget til fælles. Andet end, at vi skriver sammen. Ja. Og det er den måde, vi lærer hinanden at kende på, og det er det, der gør, at vi arbejder sammen. Og så er der lige en ting til, at det var, da vi startede Dalton. Der havde Lars Køregård. Og jeg havde et publikum. Ja, det er han så gruet. Og det havde jeg ikke. Nej, men jeg synes, at det kunne han godt trænge til. Jeg tror, at han tænker dig. Ja. Ja, jeg havde også rastløshed. Eller jeg ville til at snakke i munden på hinanden hele tiden. Ja, det er noget. Ja. For jeg kendte hinanden ud af en i masser af år. Sådan er det, ikke? Ja. Men der ligger en hel masse ting i det der, altså... Du siger, at du havde kørekort, eller hvad? Lars havde kørekort. Nå, Lars. Kørekort. Så var det aldrig, hvis det var John, der havde kørekort, så var vi aldrig kommet ud og spille. Nej. Men det er også noget med, at I har nogle fælles idéer om hvad det skal bruges til det her, og hvordan I arbejder, når I så arbejder sammen, ikke? Jo, altså, jeg tror egentlig, at det vi har til fælles som udgangspunkt for, hvad det skal bruges til, det er bare, at hvis hver time går godt, når vi er sammen, og at vi synes, at vi har haft det sjovere efter den time, end vi ellers skulle have forestillet os, hvad vi ellers skulle have lavet, så er det gået godt. Jeg tror ikke, vi har nogen overordnet sådan idé om, hvad det skal blive til. Sjov, tror jeg. Er det skal være sjov? Ja, er det sjov? Det er vildt. Og det er sjov. Det virker også som om, at der er meget... der er meget alvor i jer nogle gange. Jeg tror, det er dig, Lars Lilholt, der har sagt et sted, at... det bifald, du holder mest af, det er, når der er tavshed i salen efter et nummer. Det er jo ikke det, som kommer af en sjov, vel? Ja. Jeg citerer bare en gammel folkesang, jeg kendte en gang, som sagde, at det største bifald, en sanger kan få, altså det, hvis han spiller ned på kronen, ikke, det er tavshed, hvis der ellers er kommet nogen. Og det er fordi, at så møder lytteren sig selv måske i sangen, og det synes jeg måske, at det noget af det, man kan nå med en sang, det er, at lytteren ser sig selv ind i den. Har I oplevet det mange gange? Nu har jeg ikke oplevet så meget tavshed efter mine koncerter, som jeg også åbenbart har. Og når hyren skulle udbetales, så har det været stille. Ja. Især når Allan har været med ude at spille. Nej, jeg ved ikke, altså... Jeg ved ikke, hvor meget vi egentlig har til fælles på en eller anden måde. Tror jeg nok, at det er mere forskelligheden i det, der gør interessant. Jeg kan godt lide, at mennesker er forskellige. Jeg tror, hvis der havde været tre Lars Lilholt og tre Johnny Madsen og tre Allan Olsen, så var det aldrig gået af en eller anden årsag. Men da de i starten faktisk var klar over, at jeg helt naturligt måtte være deres åndelige leder og åndelige vejleder, så gik det sådan meget gelinde, sådan slag i slag hen af. Indtil Johnny også blev vores økonomiske rådgiver. Så var det slut med det. Men jeg tror egentlig, det er rigtigt, som Johnny siger, at det er måske mere forskelligheden, fordi altså selvom vi
nok officielt, altså offentligt opfattet som meget ens, eller hvad skal man sige, fra samme genre. Så vores eneste fælles udgangspunkt er vel egentlig, at vi er startet på Bob Dylan-guitar, på akustisk guitar. Så har vi en restløshed til fælles, tror jeg også. Ja. Altså, der er ingen af os, der er blevet restløse af det liv, vi lever. Vi har valgt det liv, vi lever, fordi vi er restløse. Hvordan restløse? Hvorfor det? Der skal ske noget, der skal udfordres, vi skal prøve nogle grænser af. Mm. Og det var også det, vi sagde til hinanden, inden vi lavede den her plade. Altså, vi prøvede at holde det hemmeligt, fordi jeg var da ikke sikker på, at der kom en plade ud af det. Altså, jeg var overhovedet ikke sikker på, at jeg kunne have, at de to, de skulle befamle mine sange. Dine ting, du var meget dig selv og eksklusiv på den måde. Eksklusiv. Jeg har været mange gange undervejs. Ja. Men altså, vi har hvad er det for nogle grænser, I snakker om at prøve af, når du siger det der? Hvad skriver I om? Hvad synger I om? Det er meget sjovt, fordi... det er meget sjovt, fordi... Jo, men jeg husker, mens vi sad og så Dommer Andreasen lige før, altså... jeg kan huske en gang, hvor helt i begyndelsen, jeg skrev sangen imod Barsebæk, for altså, jeg kan huske, at jeg skrev imod Barsebæk. Jeg har aldrig set Barsebæk, men på et tidspunkt, der begyndte jeg at skrive ud fra en anden form for fascination, og når jeg ser et menneske som Dagmar Andreasen, og jeg ser hendes ansigt, så kan jeg se, at hun har et ansigt, der sanser, der suger til sig. Og derfor virker hun på mig som et positivt menneske, som et positivt indtryk for mig, hvor jeg kan læse en masse gode historier ud af. Og det har ikke kun noget med, at hun er oppe i årene og gør. Så synes jeg det hele taget. Og den der fascination af tildragelser og skikkelser, man ser alle steder. Altså, man skal ikke rejse rundt efter dem, for vi møder dem hele tiden. I fortæller historier, som du snakker om her i nogle af jer sammen, men der er nogle af de sange på den nye CD her, som jeg har siddet og hørt igennem, som er meget stemning, og det er ligesom, I går ud fra en eller anden stemning, og så bliver sangen til ud fra det. Er det løgn? Jamen, det kommer nok meget an på, hvordan man arbejder. Altså, jeg arbejder jo faktisk kaotisk i den forstand, at jeg er egentlig ikke rigtig klar over, hvad det er, jeg vil med mine sange. Altså den der med at lukke øjnene og smide en sten ud i mørket, så lyder der et kluk derude. Et klir. Og hvorimod jeg tror, Lars arbejder mere målbevidst. Han har en idé om et eller andet. Og så når han arbejder længere og længere på den der idé, ikke, så bliver det ringere og ringere. Jeg har faktisk set en ganske fortrindelig sang, ikke, som han lige skulle lægge sidste hånd på, ikke, og så var den helt totalt forfærdelig. Hvor jeg gør det modsat, jeg bygger op fra kaos af, og så på et eller andet tidspunkt, så ender det i kaos. Der er en af jeres sange. Nej, lad os lige vende med den. Lad os lige høre. Jens Bodsgaard i Vejen vil spørge om noget. Ja, hallo? Jeg har et spørgsmål til jer, og det er den der gruppe, som I har startet på vejen nu. Er det noget, som I vil fortsætte med, eller kommer vi til at se jer i jeres respektive bands igen i fremtiden på et eller andet tidspunkt? Godt spørge dig, Allan. Ja, altså, indtil videre, der har vi nedlagt vores orkester for en periode på den måde, at nu er det jo det her, vi laver, og vi har forsøgt at finde langtidsledige jobs til vores musikere rundt om i den periode, der går her. Jeg tror ikke, man skal regne med, at vi bliver ved med at leve af det her. Det skal jo nok blive sat en stopper for. I den her sammensætning, hvad der sker senere, det ved man jo aldrig, men jeg er rent personligt godt tilfreds med mit orkester, og det tror jeg også, de andre med det er, så må ikke det opstår igen på et tidspunkt. Mm. Forløbet bliver det her. Mm. Der er en af jeres sange på den der nye plade, som jeg vil gerne spørge, om det er ligesom det, der ligger bag det her. Det er den, der hedder Middle of the Road, hvor I siger, at den der gyldne middelvej, den fører af helvede til. Og I siger også noget om, at der er altid en sang, der kan synges. Det er den, der er inde i. Den fører dog ofte af sporet, og det er der lidt mening i. Altså, The Middle Road fører af helvede til. Er det fordi, I vil gerne væk fra det, som alle andre laver? I vil gerne ud i yderkanterne og ikke være sådan en almindelig middle road standard. Hvad ligger der i det? Ja, nu vender du tilbage til en af mine sange igen. Men det er faktisk dårligt på retten. Som oprindeligt var en god sang. Nej, altså... jeg lavede den sang, da vi skulle starte de her indspilninger, lavede jeg den færdig.
og så satte jeg den op på væggen, fordi når man lever af at spille musik, kan man godt lige pludselig falde i den fælde, at man lytter efter, hvad pladeselskabet siger, eller produceren, eller publikum, og det vil sige, glemmer egentlig at lytte til den naivitet, som er det vigtigste, hvis man skal overleve med sig selv, synes jeg. Ja, det er fordi, man gerne vil være, eller synes, man er nødt til at være kommerciel? Nej, men det er fordi, at man bliver nødt til at dele det, vi laver op i to. Altså, der er det, man, når man skriver sangen, der gælder det om at glemme alt andet egentlig. Og når den så skal sælges en gang, altså vi lever jo også af det, og vi er også kommercielle, vi vil gerne sælge plader, vi vil gerne ud og spille. Og... Men det går ikke at lade de ting influere på, når man skriver sangen, for så bliver det noget. Men det skal også ud, det skal også synges, ja, men det skal det, også lave jeres videoer, jeres plader. Det er senere. Man kan ikke prøve på at være kommerciel. Jo, man kan godt prøve på at være kommerciel, men det eneste, man i hvert fald ikke bliver, det er kommerciel af det. Altså, der er aldrig nogen, for hvem det er lykkedes heldigvis at konstruere sig frem til et hit i den forstand. Jeg tror også, det Lars han ligesom snakker om, er, at der, hvor det bliver spændende for os, den måde, vi arbejder, det er måske noget af det, vi har til fælles, det er den måde, vi arbejder på, er jo nok, at nu var I også i det tidligere indslag inde på sandhed og løgn, jamen, som du siger til Dagmar Andresen. Er det nok for dig til at tro på, at de der historier er sande, og som hun siger, jamen de bliver fortalt med en kærlighed, som altså var nok for hende. Mm. Og altså, der går vi måske endnu videre. Jeg har det sådan, at det måske først, når tingene begynder at blive løgn, eller rettere fiktion, at jeg synes, de bliver spændende, de bliver fantastiske. Og så kommer den der utilregnelighed i gerningsøjeblikket, som jager en ud af sengen kl. 2 om natten, ikke? Og man går i gang med at skrive noget, som man synes er godt, og måske smider væk næste morgen, ikke? Men det er ligesom vrangsiden af hele den almindelige, daglige historie, som er spændende. Og det tror jeg er et udgangspunkt, som vi alle tre altid har haft. Mm. Hvordan skriver du, John? Jamen altså, jeg ved ikke lige, om det er kl. 2 om natten, jeg skriver. Men det er svært at sige, hvordan jeg skriver. Men jeg kan sige, altså de ting, som fascinerer mig, når jeg skriver, det er nok mere de der... lidt stille ting, jeg mener. Van Gogh viste os jo en helt ny form for skønhed ved, at han malede sine gamle støvler. Og jeg tror mere, det er der, min skønhedsopfattelse den ligger. Og så ligger den sådan set mere af det, at jagtage det, uden at fortolke det og moralisere over det. Jeg har rent faktisk hørt to kvinder snakke en solnedgang ihjel. Fordi tingene er der så flygtige, og jeg synes livet er fantastisk. Altså bare gå en tur og høre vinden og havet og se menneskene gå forbi og så videre. At man ikke behøver at fortolke det. Og det er også det, du er inde på med Dagmar Andreasen, ikke? Hvorfor skulle hun betvivle, at det var sandt? Fordi det blev talt med begejstring, ikke? Der står et sted i det gamle testamente, du taler din sag godt, derfor har du ret. Ikke? Altså der, hvor begejstringen ligger. Og det der kort sekund, hvor hvad hedder det, tingene er der er det om at slå til. Og som sagt så jeg to kvinder stå, en solnedgang, den er der et kvarter eller sådan noget. Jeg hørte dem op ved stranden, jamen op ved Hanstholm, der var en meget rødere. Ja, men hun har engang været i Frankrig. Det var solnedgang. Og de stod altså og knævrede der, og inden de har fået set sig om, så var den væk, da de vendte sig om. Og jeg tror nok, det er det. Det er det at slå til i de der få øjeblikke, tingene sker. Jeg tror, det er den måde, jeg arbejder på. Mm-hmm. Det er det, der sker derhjemme ved skrivebordet, han er så, eller hvor I nu sidder og skriver jer sig. Ude blandt folk. Ja. Går det så hurtigt, og så er det inspirationen, som så kommer, og så fyrer man sangen af, eller er det en lang og sej proces? Det er jo det der, ikke? Altså, jeg kan huske en gang, hvor jeg diskuterede med skattevæsenet angående mit kørselsfradrag. Hvor man sagde, at du må have en vis del, som er til privatkørsel. Jeg sagde, at jeg er aldrig privat. Altså, hvis jeg er på vej ud til noget familie en søndag eftermiddag, kommer for en idé, eller ikke, nu kan vi ikke lide idéer faktisk, fordi idéer de er altid farlige, men altså får en indskydelse, eller hvad fanden, jeg bliver inspireret eller fascineret eller andet, så har jeg jo faktisk været på arbejde, så må jeg kunne trække kørselen fra. Der er ikke nogen grænser. Den der, går ikke grænsen. Nej, nu Johnny har søgt ind på skattevæsen. Jeg ved ikke, om det er ret op på noget som helst økonom. Lad os lige høre en gang bag. Ja, du er ikke færdig? Jo, i og for sig, hvis der er en, der gerne... Erik Titelbak i Varnes. Varnes, ja. Det er enormt. Ja, Johnny, jeg har et spørgsmål til dig. Når du nu skriver din sang, er det så ikke et forhold til livet? Er det ikke et forhold til det, Dagmar Andresen sagde?
Du fødes, du dør. Og det du egentlig gør, det du skriver, hvordan er det liv imellem min fødsel og min død? Jo, helt bestemt. Og det er det, der interesserer mig allermest, fordi der er mange mennesker, der siger til mig, hvorfor skriver du aldrig politiske sange og så videre? Fordi det interesserer, politik interesserer mig ikke. Det interesserer mig, hvordan mennesker har det imellem sig. Og det er vel dybest set også politik, for om man kalder det kommunisme eller kapitalisme. Det er fuldstændig ligegyldigt, så længe folk ikke ved, hvorfor de marcherer i takt. Men det spil, der er imellem mennesker, bliver man aldrig færdig med. Og det er fuldstændig... Det er lige præcis det, jeg beskæftiger mig med. Det var heller ikke fremmed for mig at sidde og høre Dagmar Andreasen snakke om de her ting. Men det er ligesom den der med, at vi bliver spurgt, hvorfor skriver I kærlighedssange? Og alle sange, der skriver kærlighed, er jo kærlighedssange. En kærlighedssang bliver jo ikke til en sang bliver ikke til en kærlighedssang, fordi man synger, jeg elsker dig. En sang bliver til en kærlighedssang, hvis den er skrevet af kærlighed. Det vil sige, det vi taler om her, hvis jeg forstår det ret, det er kærlighed til livet, kærlighed til oplevelserne, kærlighed til alt, hvad man føler for. Eller kærlighed til tirsdag direkte. Til anything. Det kan jeg godt lide, du siger. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, Lars, du blev helt stille her. Er vi helt væk fra din verden her, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Nå, men altså, jeg lytter jo bare til, når vi snakker. Altså, jeg skriver en Er det din rolle i det her, at du er lytteren? Det er det tit, og så på det tidspunkt, hvor jeg synes, nu bliver det for kedeligt, så siger jeg et eller andet, som hisser den vældigt op, og så kører den flere timer igen. Hvad er det, der kan hisse dem op? Det ved jeg ikke. Det er, når han tager violinen fra. Ja, det kan jeg vel. Det er ret oplysende. Jeg var nødt til at tage de vigtige beslutninger på den her plade, mens Johnny sov, fordi han havde violin, men altså... Han hvad? Han havde? Nu spiller jeg lidt violin for fornøjelsens skyld ind imellem. Men altså... Vi skriver dybt forskelligt, og jeg har lavet mange kærlighedssange, og meget anderledes kærlighedssange end dem, fordi det kan jeg godt finde. Når du siger kærlighedssange, siger du så, mener du så kærlighedssange på altså den gode gammeldags manier, det er mand? Dem har jeg lavet mange af også. Ja. Ja. Men du synes ikke, det er noget sludder, de andre siger, når de nej, gør det til noget meget omfattende? Jeg synes ikke, at de har sagt noget sludder endnu, fordi så havde jeg åbnet. Så havde du bare ind. Fordi ja, der er også ting, der ikke er sang, altså der er også ting, der ikke er besyngelige. Altså, tænk så, altså, mund du elsker mig stadig, Greger Stirken Holmfeldt, ting, der ikke kan synges, ikke? Altså, hvor, ja, det er om Johnny, det er bedre. Altså, der er nogle, der kan jo være navn, som simpelthen fascinerer, som simpelthen beder om at beskrive en sang om. Der, tænk på ham, der har et busselskab over i Jylland, der hedder John Papuga. Når man kører bagved John Papugas bus, så kører man bagved en bus. Der er du frem. Den kender jeg godt. Det er godt navn. Det skal jo du næste ham. Han fælder for en billig busrejse. er der noget, man ikke kan skrive om? Og ting, som er tabuer? Nej, de er svære opbrugt. Ja. Lars? Nu er jeg nødt til at tænke, jo. Altså, selvfølgelig er der det. Fordi der ligger en utrolig blufærdig gemt i det, jeg skrev sangen. Men jeg synes ikke, man kan slå ned på at sige, at der er en ting, der, der man må bruge sin blufærdighed. Hvis man kunne det, så skulle man jo nødt til at skrive om. Ja. Men det er som blufærdighed, som Johnny også siger, der ligger jo også altså på den ene side, ligger den der store tonsen fremad som lokomotiv imod alle mulige tildragelser og ting, man kan fascinere sig. På den anden side, der kræver det, at det er bare en balancegang mellem det, og så på den anden side en dyb ydmyghed, en dyb ufærdighed overfor ting. Ja, det var et spændende møde, ja. Ja, tak. Tak skal I have. Ja. Vi er tilbage igen næste tirsdag, og husk så, at der er jo genudsendelse af det her program ved 23-tiden hver tirsdag. Og inden et bibelhistorie til at sove på, ser vi på onsdagsprogrammet. 15:45 nyhedsoversigt fra TV-avisen.